Fra deres base i Kolding gør Moby Mountain eventyret tilgængeligt for almindelige familier, der drømmer om en enkel eventyrlig ferie og overnatningsform. Virksomheden producerer og sælger innovative hybrid hardshell tagtelte, som henvender sig til alle, der ønsker en anderledes og mindeværdig naturoplevelse med ro i sind og sjæl. Moby Mountain, grundlagt i 2020 af Morten Ejby med en klar mission om at bringe folk tættere på naturen. Vi vil gerne sige tusind tak for nomineringen til Årets iværksætter 2024. Det er vi utrolig stolte af, både mig personligt, men også hele vores fantastiske team her på Moby Mountain. Covid-19 forandrede samme år danskernes rejsevaner, og Moby Mountain tilbød en ferieform, der gav mulighed for at overnatte i det fri. Det resulterede i et forrygende år, hvor hundredvis af danske familier blev hjulpet ud på eventyr i naturen. Vores mål her på Moby Mountain, det er at inspirere flere til at komme ud i naturen og opleve verden, som vi gerne vil. På den simple måde, hvor samvær og familie er i fokus. Moby Mountain startede i en hal i Midtbyen, men flyttede i november 2023 til større lokaler på Platinvej i Kolding. De nye lokaler rummer et stort, flot showroom og et moderne kontormiljø, der giver plads til fortsat vækst. I dag sælger Moby Mountain tagtelte i over 25 lande og har opbygget et salgsnetværk på 25 forhandlere i 10 lande. Virksomhedens mål er at inspirere endnu flere til at opdage glæden ved denne ferieform. Tagteltene er særligt populære blandt elbilejere, da de strømlinede hardshell-telte passer perfekt til moderne, miljøvenlige køretøjer. Med et team på 6 medarbejdere er Moby Mountain bygget på samarbejde og et arbejdsmiljø, hvor alles idéer tæller. Kundeservice prioriteres højt, og fællesskabet omkring tagtelte styrkes via Facebook-netværket Moby Mountain Friends, hvor kunder deler glæden ved deres oplevelser med billeder og inspiration. Moby Mountain har igennem årene stolt støttet forskellige sportstiltag, som Lillelunds MTB Cup, Christina Creeks Run, som blandt andet står for Kolding Half, samt Race for Oceans, som kombinerer sport-events med indsamling af havplast langs vores smukke kyster. Moby Mountain er mere end en virksomhed. Det er en livsstil. De sælger ikke bare produkter. De sælger drømme, oplevelser og et frirum fra hverdagens travlhed. Det er eventyr, der er tilgængelige for alle.